Jens Hansen, din femte event, din første VSOP nogensinde, og du er godt på vej mod det tredje kast. Ja. Tillykke med det, det ser meget godt ud. Jo, tak. Hvad er det, du kan herovre? Det ved jeg sgu ikke. Du har sikkert hørt fra mange af de andre om, at der er pakket med fiskere og sådan. Hvad er dit eget indtryk af niveauet i de events, du har spillet? Det har været meget svært, det synes jeg virkelig. Ja, der har været rigtig gode spillere også blandt, men der har ikke været nogen bord, hvor der ikke har været fisk. Altså. Og i niveauet i forhold til, hvis du har spillet en tur derhjemme for eksempel, hvad synes du den er? Eller du har jo også været på EPT. Ja, det er kæmpe meget lavere her. Det er i hvert fald min oplevelse af det i de få events, som jeg har spillet. Du er videre til i morgen med omkring 25 gig blandt 26. Dagen i dag, hvordan har den været? De borde, du har siddet på? Jeg har haft nogle sindssygt gode bord i dag. De har virkelig været svage, men jeg har overhovedet ikke haft noget at arbejde med, så jeg blev tvunget til at sidde rigtig stille. Og så har der været nogle short stacks, som har ødelagt det lidt, når jeg prøvede at åbne, fordi så har jeg bare fået der stak lige knolden ind, selvom jeg har nok haft et okay i mit egentlig, fordi det på grund af kortene. Så jeg startede med at være rimelig short egentlig. Så dobbler jeg med S-konge mod 9'erne. Og så er jeg egentlig meget godt med der, derefter i et stykke tid. Så har jeg et spot, hvor der han skubber rimelig stort med S9, og så vågner jeg så op med S-kongen i big blind, så poker jeg nemt. Og så, ja, så var der, ja. De gange jeg har været inde ved bordet, der har jeg sådan haft indtryk af, at de andre har siddet og skulet meget til dig. Det håber jeg ikke. De er nervøse for dig. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg må lige en kæmpe lagtart, fordi jeg synes selv, de dage, hvor jeg ikke får kort og sidder rimelig meget stille, der får jeg super meget action. Så altså de få gange, du så er inde, når du endelig har noget at spille med? Ja, jeg må lige en kæmpe spivtart. Så det ved jeg ikke. Men dit spil er bevis på noget andet, vil jeg påstå. Ja, det er gået godt indtil i hvert fald. Og hvad er planen i morgen? Det skal bare spille spotsene, og så jeg vil sige, at jeg er overhovedet ikke bange for pengene, så jeg håber selvfølgelig at få et bord, hvor der er nogen, der er bange for pengene. Og så, bare trykke løs på dem. Så det betyder ikke noget for dig egentlig at ende som bobbleboy, hvis du bare har spillet efter? Ja, det er ret ligeglad. Du spiller for at vinde? Ja. Tak. Held og lykke i morgen. Tak.